fra England med nummer 1 og rød hjelmfarve, med nummer 2 Mikhail Sadonskin fra Sovjetunionen med blå hjelmfarve. Nummer 3 er Kelly Moran fra USA med hvid hjelmfarve. Og nummer 4 er Billy Sanders fra Australien med gul hjelmfarve. Det er Billy Sanders fra Australien, der har lagt sig i spidsen for løbet, efterfulgt af Peter Collins fra England, der ellers er favorit i dette heat. Stadigvæk Peter Sanders foran Peter Collins. På tredjepladsen har vi Kelly Moran fra USA, og på fjerdepladsen Mikhail Sadonskin fra Sovjetunionen. Der skal køres 4 omgange på den 384 meter lange bane, og det er stadigvæk et opgør mellem Billy Sanders fra Australien og Peter Collins fra Storbritannien. Peter Collins, der jo var verdensmester i 1976, var på forhånd regnet det, der skulle vinde dette heat. Men her forsøger Peter Collins også at angribe indvendigt, men foreløbig afvises dette angreb. Her hvor de 4 kører er ude på den sidste omgang, så er det stadigvæk Billy Sanders fra Australien foran Peter Collins. På tredjepladsen den kun 18-årige Kelly Moran fra USA, mens det er Sadonskin fra Sovjet, der er på fjerdepladsen. Altså vinder og heatsejr, dagens første heatsejr til Billy Sanders fra Australien foran Peter Collins fra England, Kelly Moran fra USA og Mikhail Sadonskin fra Sovjetunionen. VM. Men umiddelbart altså skulle Michael Lee på inderbanen med ryg nummer 5 og i rød hjelmfarve være favorit i dette heat, men vi så jo i forrige heat, hvordan det gik for Peter Collins. Men her går det tilsyneladende bedre for Michael Lee, der kommer først ind i det første sving. Michael Lee på førstepladsen. Men så bliver han overhalet indenom, eller lykkes? Ja, det lykkes. Tilsyneladende i hvert fald for Zenon Fleck, hvor kamp imellem Zenon Fleck, den lokale kører, og Michael Lee om de 2 bedste placeringer. På tredjepladsen i øjeblikket Christopher Benson fra Vesttyskland, og sidst ligger Robert Slaban, også fra Polen. Altså en ny overraskelse tilsyneladende på vej i dette heat. Zenon Fleck fra Polen foran Michael Lee fra England. På tredjepladsen Christopher Benson fra Vesttyskland, og på fjerdepladsen Robert Slaban. Zenon Fleck vandt bronze altså her på denne bane ved VM 1973. Og de 4 kører ud på sidste omgang. Stadig Zenon Fleck foran Michael Lee. Og sådan ser det da også ud til, at dette heat skal ende her, hvor køerne kommer ind i opløbssvinget. Kan Collins, eller kan Michael Lee nå det? Nej, det kan han ikke. Heatsejr til Zenon Fleck foran Michael Lee. På tredje Visbøk fra Vesttyskland, og ryg nummer 12 Edvard Jankas fra Polen. Ole Olsen altså på inderbanen og får den bedste start. Ole Olsen forløbig i spidsen, men så bliver han angrebet hårdt på yderbanen og bliver overhalet på yderbanen af Zdeněk Kurna fra Tjekkoslovakiet. Altså hård kamp imellem Zdeněk Kurna fra Tjekkoslovakiet og Ole Olsen. Så forsøger Ole at komme indenom, men det lykkes ikke i... Jo, så kommer Ole. Så Ole Olsen foran Zdeněk Kurna. Godt og spændende race dette tredje heat. Meget hård kamp imellem Zdeněk Kurna og Ole Olsen. Her hvor der mangler 2 omgange. Farten herinde i svinget er omkring 70-75 km i timen, og her hvor Ole slipper ud på langsiderne, så er farten oppe på en 95 km i timen. Altså nu har Ole Olsen taget et pænt forspring ned til Zdeněk Kurna. På tredjepladsen er det Edvard Jankas, og på fjerdepladsen er Alois Visbøk. Ole Olsen stadig foran Zdeněk Kurna. Det er også helt nødvendigt for Ole Olsen, hvis han skal forsvare sit verdensmesterskab, at han i hvert fald får 3 point i dette heat. Ole Olsen foran Zdeněk Kurna på tredjepladsen. Edvard Jankas og nummer 4 Adamsen har altså yderbanen med gul hjelmfarve og ryg nummer 13. Og så kommer de afsted, og det er Ivan Major og Ben Thompson på tredjepladsen. Ben Thompson nu op på andenpladsen, men bliver så igen overhalet af John Titman. Hård kamp om andenpladsen
mellem Finn Thomsen og John Titman, men forrest er det i hvert fald den femdobbelte verdensmester Ivan Major fra New Zealand, og nu er Finn Thomsen klart på andenpladsen. Udmærket kørt af Finn Thomsen, og så får, jeg tror det var Dave Jessup, der fik maskinuheld, så altså kun 3 kører tilbage i kampen om denne heatsejr, og det er Ivan Major fra New Zealand foran Finn Thomsen, og på tredjepladsen er det John Titman fra Australien, hvorimod Dave Jessup fra Storbritannien altså måtte udgå med maskinuheld. Stadig Ivan Major foran Finn Thomsen, og på tredjepladsen John Titman. Finn Thomsen deltager i dag i sin anden VM-finale. Den første var i 1977, hvor han fik en udmærket femteplads. Og altså 3 point til Ivan Major fra New Zealand, og 2 point til Finn Thomsen fra Danmark, og et enkelt betyder, at han har inderbanen, og han har ryg nummer 13. Så har Peter Collins ryg nummer 1, blå hjelmfarve, Michael Lee har hvid hjelmfarve, og ryg nummer 5, og endelig Alois Visbøk har ryg nummer 9 og gul hjelmfarve. Og det er altså en vældig hård kamp her mellem Finn Thomsen, der i øjeblikket fører dette hit. Finn Thomsen foran Michael Lee, og nu forsøger Michael Lee at komme ind om også Peter Collins angriber, men godt afvist af Finn Thomsen, der stadigvæk kæmper om førstepladsen med Michael Lee, men kommer næsten lidt for langt ud på banen der og må gå indenom ned på andenpladsen. Michael Lee foran Finn Thomsen, men Finn Thomsen er stadigvæk foran Peter Collins, og det er overraskende godt kørt af Finn Thomsen. Og på tredjepladsen har vi, eller på fjerdepladsen er det Alois Visbøk fra Vesttyskland. Stadig 20-årige Michael Lee foran 24-årige Finn Thomsen, og på tredjepladsen Peter Collins, verdensmesteren fra 1976, her på Zalski Stadion i Warsaw ved Katowice. Og der sker der noget med Finn Thomsen. Finn Thomsen misser. Tilsyneladende kørte han Stoffer Bentel fra Vesttyskland. Og det skulle Ole Olsen meget gerne vinde dette hit. Ole Olsen er foreløbig i spidsen. Ole Olsen kommer godt rundt i første sving, så angribes han på yderbanen, men afviser angrebet fra Christopher Bentel. Det er Ole Olsen foran Christopher Bentel. Det er John Titman fra Australien på andenpladsen. Ole Olsen stadigvæk forrest her, hvor kørerne går ind på anden af de 4 runder. Stadigvæk Ole Olsen, der kører teknisk godt i dag, ser det ud til. Har fuld kontrol over sin maskine. Broadsider ind i svinget, som det sig hører før for en Speedway verdensstjerne. Ole Olsen foran John Titman. På tredjepladsen i øjeblikket er det Mikhail Sorodskin fra Sovjetunionen, og så nummer 4 og sidst ligger Christopher Bentel fra Vesttyskland. Pænt forspring til Ole Olsen på 5-6 meter. Ned til John Titman. Skal det lykkes for Ole Olsen at få sin anden heatsejr her ved dette VM? Noget kunne tyde på det. Ole Olsen stadig foran. John Titman på andenpladsen. Tredjepladsen Mikhail Sorodskin, og Ole Olsen vinder dette heat, og dermed 3 point.